orkester er sådan et partybane, og der skal de der ting til, som folk gerne kender og kan synge med på, for at der rigtig kan blive fest. Og det er egentlig det, vi gerne vil. Jeg synes, folk generelt bare er med. Altså, vi oplever ikke andet, at folk kommer og er glade. Og nu mere de giver os, nu mere får de af os. Sådan er det. Jeg synes egentlig, der er mange numre, der hitter herude. Jeg synes, de er faktisk ret gode herude i Bork til at tage imod, hvad vi spiller, og de er bare med. Altså, jeg synes ikke rigtig, jeg kan mærke, at der er et eller andet, hvor man tænker, ups, det skulle vi ikke have spillet. Nu er vi ude på vandet. Hvordan har I det egentlig med at sejle rundt i sådan en lille båd her? Ja, jeg har det udmærket med det. Jeg er faktisk vant til at sejle lidt, så jeg har det fint, og jeg synes, det er så hyggeligt her i Borkhavn. Og så få en sejltur oven i køben. Hva? Men hvad med dig, Michael? Ja, altså, jeg har da været i en kano en gang, og med en ramøl, og det var også vældig skægt, kan jeg huske. Men ellers så... Jeg vil gerne lige røbe, han sagde, da vi fik at vide, at vi skulle ud og sejle. Har vi nogle søsyge billetter?